Europas kulturhistorie er ligesom historien i resten af verden, dannet via hændelser og mennesker, der på hver deres måde har haft indflydelse på det Europa, vi kender i dag. Inden den europæiske union var udviklingen mere eller mindre tilfældig. I dag har vi EU til at støtte op om det, man ønsker at bevare og udvikle omkring kulturen i Europa. Herunder det, der gør de enkelte lande i Europa unikke, og som samtidig danner grundlag for samspil, kommunikation og oplevelser mellem medlemslandene. Derudover bidrager kulturen til læring og indtjening, hvilket EU også i høj grad støtter op om via kulturelle initiativer, fonde og puljemidler. Kultur bringer mennesker sammen i fællesskaber, åbner øjnene for nye muligheder og er desuden en meget vigtig industri. EU har et stort ønske om at støtte kunstnere og kunstneriske initiativer, således at vi også fremadrettet ser udvikling og bevarelse af de helt unikke miljøer, der er så vigtige for at danne forståelse for hinanden og for hinandens tankemåder og mønstre. Europa har gennem tiden været under indflydelse af kultur udefra, hvilket kun har udvidet horisonterne og de mange udtryksmåder, vi ser i kulturen. Derfor kan det også være svært at snakke om en decideret europæisk kultur, fordi den er sammensat af så mange elementer, personligheder, hændelser og udefrakommende strømninger gennem tiden. Der er dog ikke tvivl om, at dannelsen af EU har givet europæerne en fællesskabsfølelse, som for første gang i historien har samlet lande og forhindret blandt andet flere krige, skabt grobund for økonomisk velstand og samhandel. Tidligere kulturminister Bertel Haarder fortæller her om dannelsen af Europas kulturhistorie, herunder hvordan Danmarks historie har været under indflydelse udefra, og hvad Danmark har bidraget til den anden vej. Jeg tror nu først og fremmest det, fordi jeg er en højskoleperson, og jeg har siddet i Europaparlamentet, og jeg har været interesseret i kultur hele mit liv. Og jeg ser europæisk kultur som en del af den danske kultur. Der er ikke meget kulturelt i Danmark, der ikke er kommet udefra. Det er bare blevet omsat til noget dansk. Og det er det, der er kunsten. Det var det, der skabte den danske guldalder. Det var alle de påvirkninger, der kom især fra Tyskland, de blev omsat til noget dansk. Og i øvrigt er jo også kristendommen og reformationen og romantikken og kulturradikalismen og socialdemokratiet og juletræet og meget andet kommet sydfra. Men er blevet omsat til noget dansk. Men kultur har stor betydning for dig også som menneske. Ja, det er jo den luft, jeg indånder. Kultur er jo nemlig kunst, som bliver fælles. Altså, kunst er ikke nødvendigvis kultur, men når noget kunst bliver fælles, så bliver det til kultur. Eksempelvis højskolesangbogen. Den består af en masse kunstværker. Den er blevet kultur, fordi det er blevet fælles eje. Og sådan er det med rigtig meget. Når det bliver fælles eje, så er det kultur. Kultur er noget med fælles, men det er også noget med kunst. Er der nogle ting, du kan tænke på, som der i den nyere europæiske kulturhistorie er særligt skelsættende? Ja, jeg nævnte jo hele remsen. Ja. kristendommen, reformationen, romantikken, kulturradikalismen, arbejderbevægelsen, erhvervsuddannelserne. Altså, noget af det danskeste, der findes, det er altså kommet til os, fra Europa. Ja. Og det var også det, der gennemsyrede den Danmarks kanon, som jeg tog initiativ til. Nemlig, at det var ikke en danskhedskanon. Og det var ikke noget med, at nu skulle vi sætte fokus på alt det, der var opfundet i Danmark. For der er ikke så meget, der er opfundet i Danmark. Men vi skal sætte fokus på det, der er blevet en del af Danmark, en del af dansk kultur, en del af vores politiske kultur osv. Kan vi så overhovedet snakke om, at Danmark har haft indflydelse den anden vej? Selvfølgelig har Danmark haft indflydelse den anden vej. Europa ville ikke være, hvad Europa er, uden Søren Kierkegaard, uden H.C. Andersen, uden danske håndværkere osv. Og det der lille København med 100.000 indbyggere, var jo utrolig leveringsdygtig i kunst og kultur. Og altså
forfattere. Så på den måde har musik, smittet meget af. Ballet og så videre. Men det er jo typisk, at balletten, det mest danske, blev skabt af Gunnar Vil, og det lyder jo ikke særlig dansk. Så det var nok også en, der kom udefra og skabte noget dansk, som vi tog til os. Og som så har spredt sig som ringen ud i verden, kan man sige. Ja. Og heldigvis så har franskmændene jo gengældt det ved at lade von Spreckelsen lave den nye franske triumfbue. Så de har også fået noget fra Danmark. Ja. Når nu vi er jo en sammenslutning af lande i en union i EU. Kan vi snakke om, at nu har vi jo hver vores kultur. Kan vi snakke om, at der er en fælles europæisk kultur? Ser du det? Ja, men det er jo foregået i andre lande også på den måde, at man har skabt en national kultur under indtryk af påvirkninger udefra. Og de der påvirkninger udefra, dem kan man jo godt kalde europæiske, fordi de kom fra andre europæiske lande. Så ja, der er masser af europæisk kultur, men det er altså vandret over grænserne og blevet fælles gods. Tænker du, at dannelsen af EU har været med til at styrke en fælles følelse af en fælles kultur i Europa? Ja, det ville jeg jo ønske. Men jeg synes ikke, det ser så godt ud i Storbritannien og i Sydeuropa og i Østeuropa, så jeg synes egentlig ikke, det går ret godt med den fælles følelse. Men jeg brænder inderligt for, at den bliver stærkere. Og jeg synes, det er godt, at den nye kommissionsformand, Ursula von der Leyen, har oprettet et kommissariat, eller vil udnævne en kommissær for, hvad er det, hun kalder det, beskyttelse af europæisk kultur. Det synes jeg er rigtig, rigtig godt. For det handler dels om, at vi altså skal bevare Europa, vi skal ikke lade os overregne hverken fra den ene eller den anden side, men vi skal samtidig sørge for at have en god integration af dem, der kommer til Europa. Det er jo begge veje. Selvfølgelig. Jeg kender det, for jeg har været integrationsminister. Ja. Men det er jo netop, det var lige præcis også det, jeg tænkte mig at snakke med dig om, det var, at vi er jo under stærk indflydelse af mange mennesker, der kommer uden for Europa. Og hvordan vi så ligesom fastholder det, vi har samtidig med, at vi kan få dem integreret. Hvordan ser du, at det skal lykkes? Men kultur trives ikke i et drivhus. Nej. Og en stærk national kultur får man absolut ikke ved at lukke døre og vinduer. Men man får det ved at have åbne døre og vinduer, man insisterer på at omsætte det, der kommer udefra, til noget nationalt. Det er den der vilje til at ville omsætte det, der kommer udefra, til noget nationalt. Det var det, der skete i den berømte guldalder, første halvdel af 1800-tallet, hvor Danmark jo på trods af tabte Englandskrige og statsbankerot og misvækst og ulykker, så skabte vi altså verdenskunst. Og det var fordi, vi var et åbent samfund. Dengang var vi en hel stat, 40% af danskerne var tyskere. Men der var en voldsom national bevidsthed, som gik ud på, at man skulle omsætte det, der kom udefra, til noget dansk. Det er det, man kan se på Statens Museum for Kunst, hvor der er en kæmpe guldalderudstilling, og det er det, som kendetegner litteraturen og ja, stort set alt, hvad vi betragter som det mest danske. Det har rødder også i den guldaldertid, hvor Danmark var et åbent land, men med en voldsom national bevidsthed. Så hvis danskheden får svært ved at klare sig, så er det altså ikke, fordi der kommer nogle påvirkninger eller nogle mennesker. Så er det, fordi det kniber med den nationale kulturelle bevidsthed. Og det er det, jeg tror, det gør. Hvorfor tror du, det gør det? Og når vi skal inddrage andre, så er der nogen, der mener, at uha, så skal vi have mindre kristendomsundervisning, og vi skal trække dansk kultur tilbage af hensyn til dem, der er kommet udefra. Det er det dummeste, vi kan gøre. Vi skal gøre det modsatte. Vi skal være mere kulturelt bevidste. Netop af hensyn til dem, der er kommet udefra, skal der være et stærkere kulturelt program. Men det betyder ikke, at vi skal lukke os for påvirkninger udefra. Det er klart. Det er klart. I 2018 var det europæiske år for kulturarv. Hvorfor er det vigtigt at lave et kulturår? Ja, det ved jeg heller ikke, men hvis det er jo sådan en gimmick, som skal sætte fokus på kultur, og det er der tilhænger af. Hvorfor udnævner vi kulturbyer?
Det skulle jo have været Sønderborg og Flensborg, men det blev Aarhus. Ja, det gjorde det nemlig. Og hvorfor gør vi det? Jamen det er igen for at få fokus på kultur. Og også fordi EU jo gerne vil gøre noget godt, som borgerne godt kan lide. Og det har man ikke altid særlig held med. Men det der med kulturby, det synes jeg virkelig er... Det var en succes. Ja. Det synes jeg er slået an. Kultur er jo også en indtægtskilde. Altså kultur kan jo samle mennesker, men det kan jo også bringe indtægter. Hvordan kan vi bedst støtte op om at få det til at være en indtægtskilde, samtidig med at vi bevarer de særlige kulturer, der er rundt omkring i Europa? Jeg havde engang en snak med filmskaberen Peter Aalbæk Jensen og spurgte, hvis han var kulturminister, hvad ville han så gøre? Så sagde han, så ville jeg indføre et kursus i købmandskab i alle kunstneriske uddannelser. For der er ikke nogen, der i højere grad bliver selvstændige, end lige præcis dem, der kommer ud af de kunstneriske uddannelser. Og de har ikke begreb om at drive virksomhed. Og det er meget sundt, fordi så kommer de til at spilde for meget tid på regnskaber, og måske går de nedenom og hjem osv. Mm-hmm. Altså det at være kunstner, som skal afsætte sin kunst, det er jo også at være selvstændig og skulle finde ud af at tage noget for det, man laver, og finde samarbejdspartnere, måske i det private erhvervsliv, eller hvor det er. Så altså, jeg er helt sikker på, jeg er enig med Christian Have i, det har han skrevet to bøger om, at der ligger en guldalder og venter på os, hvis kultursektoren og den private sektor bliver bedre til at samarbejde og bruger hinanden. Ja, så det, vi kan støtte dem, det er i alt det, der hedder markedsføring og regnskaber og alt det her, og så kan de få lov at udøve deres kunst og kultur. Ja, jeg vil hellere sige, at 13% af danskernes forbrug, det er kultur. Så der er altså et kæmpe kulturmarked, og vi kan jo se, hvordan folk vælter ind til alle former for festivaler og folkemøder osv. Ovenikøbet betaler meget dyrt for det. Og de køber jo mildest talt også medier og bruger penge på medier. Så der er et kæmpe marked, som er voksende, og hvor der også er private aktører. Og jeg er sikker på, at vi kunne få det til at vokse endnu mere. Det er jo lige så vigtigt, som at lægemiddelindustrien vokser. Eller landbrugseksporten. Jeg vil gerne lige vende tilbage til den Danmarkskanon, du lavede. Hvorfor var det så vigtigt for dig at få lavet den? Jeg ønskede at få en debat om værdier. Jeg var dødtræt af, at man kaldte udlændingepolitik for værdipolitik. Vel er det ej. Så ville jeg lave noget, der havde med værdipolitik at gøre. Og så spurgte jeg jo hele befolkningen, hvad er de vigtigste værdier at have med ind i fremtiden? Hvilke værdier er så vigtige, at vi skal have dem med ind i fremtiden? Og der kom jo 2500 forslag, de blev lagt i 20 bunker, og så var der afstemning om de overskrifter, der blev lavet af nogle kloge mennesker. Og så fik vi en kanon på de 10 vigtigste værdier. Der vist begyndte med velfærd og endte med den kristne kulturarv, og indimellem der var der så tillid og frihed og alle de der ting, som er fundamentale for vores måde at leve på, og også vores samfund. Ja, så du følte, den blev taget godt imod, når der kom så mange forslag? Og min idé var jo, at den skulle bruges i hele undervisnings- og kultursektoren, og også, at den skulle kunne bruges i Integrationsministeriet til at stille nogle bedre spørgsmål til dem, der vil have indfødsret. Så man spørger dem i stedet for, og når Olsenbande-filmene startede, så spørger man noget relevant. Hvordan er det i Danmark? Må en datter selv bestemme, hvem hun vil være kæreste med og giftes med? Er kvinder og mænd ligestillede? Og så videre, og så videre. Der er nogle helt fundamentale værdispørgsmål, som vi forsømmer at beskrive og eksaminere de nyankomne i. For det skal de jo vide. Især fædrene og onklerne, der vil tyrannisere kvinderne, ligesom de har gjort i hjemlandet. Det skal jo stoppe, når de kommer til Danmark. Og det synes jeg ikke, vi har gjort nok for.
Og Danmarkskanonen er meget stærk på det punkt. Både ytringsfrihed og kønsligestilling spiller en vældig rolle. Og personlig frihed i det hele taget. Kunne man forestille sig en europæisk kanon? Vil den have en værdi på samme måde, tænker du? Ja, det kunne da godt være. Jeg har ikke... Du har ikke tænkt tanken i hvert fald. Nej, men jeg er sådan set ikke tilhænger af, at nu skal vi gøre alting europæisk. Nej. Jeg er tilhænger af, at de enkelte lande bliver klar over, hvor europæiske de allerede er. Prøv at uddybe det. Det er det, jeg synes er det vigtigste. Jamen, hvis alle landene tror, de selv har opfundet deres kultur, så er de jo helt galt på den. De skylder nabolandene. De skylder Europa deres kultur. Og det er der grund til at gøre opmærksom på. Det er der grund til, at elever i skolen og så videre bliver opmærksom på. Og jeg rejser rundt med den der ramse for, hvor meget vi har fået udefra. For danskerne har jo den opfattelse, at det er alt det onde, der er kommet sydfra. Nazisme og svinepest og koloradobiler og ulve og alt muligt, alt muligt skidt. Selv svenskerne kom sydfra, da de tog Skåne, Halland og Blekinge og dreibersnegle, ja. Men sydfra er jo altså også kommet alt, hvad der er godt i dansk kultur. Vi har bare omsat det til noget dansk. Og det er det, jeg synes, der er for lidt opmærksomhed omkring. Jeg vil nødig opfinde en europæisk kultur. Og jeg synes også, det med en europæisk historiebog, jo, det er smukt, men det vigtigste er jo, at de enkelte lande laver deres egne historiebøger i respekt for alt det, de skylder nabolandene og Europa. For det andet, altså sådan at opfinde noget europæisk, det tror jeg ikke. Det tror du ikke. Det tror jeg ikke, europæerne vil være med til. Altså den nationale kultur er jo det, vi lever og ånder i og opfatter alting i. Det er jo også de briller, vi har på, når vi ser på tingene. Og det er det, vi skal være bevidst om. Vi skal bare ikke tro, at det hele er hjemmegroet og at det er vokset op i et drivhus med lukkede døre og vinduer. Nu nævnte du selv før, at der er noget, der krakelerer rundt omkring. Det kan vi jo blandt andet se i England. Hvorfor tror du, det sker, når vi nu ellers har store fordele af vores union? England forlader EU, fordi EU var så uklog at nægte England at få et lille loft over østindvandringen, altså indvandringen fra Østeuropa. Det var torskedumt. Nu forlader England så hele EU, og så kan vi sidde tilbage og tænke lidt over det. Vi er nødt til at forstå, at de nationale kulturer, det er ikke noget fortidigt. Det er noget, der er utrolig stærkt i nutiden. Og Europa skal styrke de nationale kulturer, og ikke svække dem. Europa skal styrke følelsen af, at man bor i et hjemland, som selv bestemmer. EU skal ikke herske. EU skal støtte. Og så er der nogle steder, hvor vi er nødt til at handle i fællesskab. Hele det økonomiske område, som er en kæmpe succes. Miljøområdet, kæmpe succes. Nu kommer energi og klima og så videre. Vi kan slet ikke undvære EU. Men så er der altså nogle pilfingre, som vil lave mere. Og så går de ind og piller i det, og som, det de som er grundlaget for, kan man sige, de enkelte lande. Ja. Og de pilfingre sidder blandt andet i Europaparlamentet. Jeg har selv siddet der, jeg ved det. Så du ved i hvert fald, hvad du snakker om. Så det, vi skal være særlig opmærksomme på, i forhold til en kultur i Europa, det er at bevare den her nationalitetsfølelse og styrke... Med åbenhed for, hvor meget vi skylder Europa, de andre lande. Der tales meget om kulturarv, men hvad er kulturarv egentlig? 70% af europæisk kulturarv er religiøse bygninger og de kunstværker, der opbevares i kirker og katedraler, men også synagoger. Den allerstørste del af vores historie er knyttet til kristendommen og til den religionsdialog, som altid har fundet sted i Europa. Derudover er en del af kulturarven også litteratur, håndværk og fortællinger. Det er den mad, vi spiser, traditioner og det, vi genkender i os selv, når vi skal definere os som en del af historien. EU gjorde 2018 til Europæisk år for kulturarv for at understrege vigtigheden af forskellighed, fælles historie
og den rige kultur, der afspejler Europa i dag. EU ønskede, at den kulturelle arv kom tilbage i den offentlige bevidsthed og give det den værdighed, det fortjener for at styrke den fælles identitet. Herigennem skulle europæerne genopdage, hvad det vil sige at være europæer. Sloganet for året var, hvor fortiden møder fremtiden. I løbet af året var der tusindvis af aktiviteter på tværs af Europa, der skabte opmærksomhed om kulturarven, både lokalt, regionalt og på europæisk niveau. Formålet med europæisk kulturår var at promovere den europæiske kulturarvs rolle, der bidrager med kulturel forskellighed og interkulturel dialog. At øge bidraget fra den europæiske kulturarvssektor til økonomien og samfundet både gennem direkte og indirekte investeringer. Og sidst, ikke mindst, at bidrage til at promovere kulturarv som et vigtigt element for EU på den internationale scene. Promovering af værdien for kulturarv skulle også ses som et svar på de bevidste ødelæggelser af de kulturelle skatte i Mellemøsten. Ifølge en tidligere Eurobarometer-undersøgelse mente 8 ud af 10 af de adspurgte, at kulturarv er vigtig for dem personligt og for deres lokalområde. 8 ud af 10 mente også, at kulturarv er vigtigt for EU. Og næsten 8 ud af 10 var enige i, at Europas kulturarv eller kulturarvsrelaterede arrangementer skaber job i EU. Europæisk kultur vil altid være under stadig udvikling, ikke mindst på grund af de forandringer, vi fremadrettet vil se i Europa internt. Mennesker udvikler sig, og i takt med udviklingen vil nye udtryksformer se dagens lys. Der vil være nye krav til håndteringen af den kultur, vi allerede kender, og nye måder at markedsføre kulturen på. Digitalisering og globalisering sætter nye standarder for kulturen, som europæerne og EU skal forholde sig til. Derfor har EU-kommissionen foreslået en ny europæisk kulturdagsorden, der skal tage udfordringer op i den globaliserede verden. I en offentliggjort meddelelse fra 2018 er kommissionens bud på tidssvarende strategiske målsætninger og konkrete indsatser, der kan bidrage til at styrke det europæiske kultursamarbejde. Der foreligger tre strategiske målsætninger, nemlig den sociale dimension, den økonomiske dimension og den eksterne dimension. Derudover er der to tværgående fokusområder, herunder beskytte og nyttiggøre den europæiske kulturarv og udnyttelse af digitalisering til fremme af kultur i Europa. Man ønsker at give medlemsstaterne mulighed for at føre egen kulturpolitik, mens EU skal opfordre til samarbejde og understøtte og supplere medlemsstaternes indsatser. Alt i alt ønsker man altså fremadrettet at fremme social samhørighed, følelsen af at være en enhed, skabe tolerance mellem medlemsstater og mennesker og fremme den økonomiske sektor. Den kulturelle og kreative sektor beskæftiger i dag 8,4 millioner mennesker i Europa og har et stort potentiale til vækst og mangfoldighed. I den nye finansielle ramme for årene 2021-2027 er der opstillet øgede bevillinger for kultur. Dette vil understøtte indsatsen for at kombinere kunstneriske og teknologiske færdigheder, som er en forudsætning for at kunne udtrykke sig i det nye digitale miljø. EU har altså et betydeligt engagement i at styrke kulturens stilling inden for alle områder.